Kirken. Og så har jeg et ønske, som kommer lidt uden for rammerne her måske. Men det var, om vi kunne gøre noget for seniorerne i Mariager. Jeg vil meget gerne, for eksempel hvis vi tog til jul, kunne invitere dem til en lille julekom sammen. Og jeg vil gerne lave kaffe til dem og være med i det. For jeg kender så utrolig mange i byen, og de kender mig. Så hvis det kunne bruges til det, så synes jeg, det vil være alle tider. Jeg ved godt, der er nogen, der synes, det er vildt fedt med et kirkerum. Og det er det også. Men det er ikke der, mine drømme de ligger. Mine drømme de ligger ude i de små lokaler rundt omkring, hvor de unge de har fællesskab. Og hvor de står over opvasken derude, og de hyggesnakker og får gode oplevelser og deler liv. Jeg drømmer om, at kirken bliver et sted, hvor mange mennesker kan samles og mødes og med forskellige aktiviteter, ikke bare almindelig kirke, men også andre arrangementer. Fordi vi har jo fantastiske muligheder og fantastiske faciliteter. Jamen, jeg drømmer om, at vi først og fremmest får en fantastisk kirke og kan gøre de ting endnu bedre, som vi gør. Altså både teenage- og ungdomsarbejde og har nogle fantastiske møder og så videre. Men mest af alt kunne det være rigtig godt, hvis kirken også kunne blive mere et sted, byen kunne have glæde af, altså, til forskellige arrangementer og så videre. Man kunne lave noget for pensionisterne, for at få lidt samling, for der er ved at være mange ældre herude også. Så det kunne jo være dejligt nok, og så kunne vi måske komme ind fra Hadsund også og få lidt sammen med dem herude. Ja, så nu har jeg det sådan, at jeg har været ude for nogle gange, hvis man har sagt noget, så har folk sagt, det er en god idé, det skal du tage at gøre. Så jeg varer mig nok lidt for at sige, hvad jeg tror, den skal bruge til, fordi jeg er nok lidt nervøs for folk, vil så sige, det var en god idé, Johannes, gå i gang med det. Så jeg tror ikke, jeg vil sige noget om det.